Hvem har kagen? Sabrina! Sabrina! Babsted, røv herovre. Kom nu! Ja, ja. Okay, kold Oscar. Eat it up. Eat it up. Men der ringer. Ja, det er det. Kan I se? Nej, jeg får! Kom nu, Sabrina. Han er bedre så sløret. Sådan der. Nede i caféen, Oscar. Vi mangler en ting. Hvad mangler Hvad er det her for en kage? Det der er en chokoladekage. Det er studenterbrød, mand. Det er så med ulækkert. jordbærcreme hernede. Og kiks i bunden. Det er klamt. Rigtig ulækkert. Rigtig ulækkert. Det skal spørge Sofie, så får hun hen. Seriøst, jeg vil bruge hele frikvarteret. Hun går der! Hun går lige der! Gå fucking lige! Nej! Hvad? Hvad? Er det det? Kom her! Oscar, kom her! Gør det! Gør det! Gør det! Oscar! Oscar, det filmer ikke skarpt! Hvorfor filmer det ikke skarpt? Du bygter! Nej! Giv mig kameraet! Kom der! Kom nu, vi fanger hende. Kom nu, Sabrina. Hun løber hjem. Hvad? Jamen, det vil du efter. Kom nu, hun er kørt op. Jeg har penge nu. Det her er Lærke. Du får penge med. Det er Lærke, hun skal have sværet en tom kage i gæsset. Det er det, jeg får. Pengene. Du får penge. Du stoler på mig. Nej, jeg vil have penge Jeg giver først. dig 50 kroner. Hvad er pengene først? Mit kæreste er værd. Okay. Kom nu. Nej, du der kagen. Væk med, væk med. Bad hende i det der lort der. Kom nu. Okay, sådan der. Kom nu. I ansigtet. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Jeg kan have stoppe, ikke? Det er ulækkert. Hvor pengene? Jeg skal have penge. Du skal sgu ikke have en skid. Det går ud over mig. Du får ikke en skid. Du får flad, det.